Kent Madsen, nu er afgørelsen truffet. Helle, hun kommer til Herning. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er dejligt, at vi har fået en afslutning på det, og vi kan arbejde videre med at så få hende overført derop til, og få hende ind i den daglige arbejde derop. Altså, det har været en sej kamp, det her, og der har været mange ting indover, vi har været nødt til at vende, og tage op i vores papirgang og sådan noget der, men altså, det er over nu, og så håber vi på, at vi får ro på det igen, og kan takke alle dem, der har støttet os, og komme videre med det. Godt. Held og lykke med det. Tak skal du have.